Når du begynder at komme deroppe i badminton og spille de største turneringer, der overhovedet er, så begynder du selvfølgelig at undre dig over. Selvom badminton det er en rigtig, rigtig stor sport, specielt i Kina og i Asien generelt, så sidder du selvfølgelig og sonderer lidt over, hvad er det badminton, vi kan gøre for at blive endnu større. Og vi går helt sikkert den rigtige vej. Der kommer flere og flere sponsorer til BVF, som er Badminton World Federation. Selvfølgelig er vi på vej den rette vej, men det kræver også bare, at vi spillere gør en indsats, synes jeg. Og det er at for mit vedkommende, synes jeg, at vise lidt mere af sig selv på banen. Nogle gange, hvis man synes, at det er noget lort, altså, så har jeg det altså bedst, hvis jeg lige får lov til at hakke catcheren en nogle gange. Det kan godt være, at det giver et gult kort, men sådan er det. Og det er trods alt også seerværdigt for nogle af tilskuerne i hvert fald. Badminton is an event. When you take part in, you feel very interesting, but when you look at it seems a little bit exhausting. That needs more idle players to perform. I think Viktor is a kind of player. Men samtidig så kræver det også, at dem, der sidder bag det hele og laver og arrangerer alle turneringerne, de gør, hvad de kan for at få sporten ud til flere folk og for at gøre det mere fedt at se på. Ikke at vores sport skal blive overfladisk på nogen måde, men der bliver nødt til at være noget fest, og det ikke bare skal være sådan, når du kommer ind til et badminton-event, at du sætter dig op og køber en Coca-Cola, så drikker der imens, så nogen spiller badminton. Men der rent faktisk foregår noget, om det så er et show imellem kampen, eller ja, jeg ved ikke, hvad det er, men det kræver i hvert fald, at der bliver taget nogle initiativer, som jeg håber, jeg kan være med til at skabe i fremtiden i hvert fald. Jeg tror, Viktor kommer til at betyde rigtig meget, og jeg synes faktisk allerede, at han gør det. Altså, udover at han er en verdensklasse spiller, som vi aldrig kan få nok af, så er han også en spiller, som er rigtig god til at få fat i medierne, og rigtig god til at skabe omtale om sig selv og sit brand. Og det har vi savnet i sporten. Vi har brug for fanebærer og kulturbærer, og det tror jeg, Viktor han kan blive i mange år frem. Det har jeg en forhåbning om, og også lidt en forventning om, at han er moden nok til det ansvar. Sporten kræver, at der er nogle mennesker, der går ind og tænker nogle nye ting. Selvfølgelig kan Viktor og jeg ikke løfte badmintonsporten alene. Vi kan bare håbe på, at hvis vi kan så nogle små frø rundt omkring, at der er så andre, der begynder at kigge lidt på det og følge lidt efter eller laver noget samarbejde med os. Sådan så det er vigtigt for mig, både som far og som manager, at der hele tiden er det bedste setup omkring Viktor. Hvordan det så end måtte være, om han skal træne på Mars, så gør vi det. Branding af dig selv som atlet er rigtig vigtigt, og jeg prøver at være så aktiv på de sociale medier, som jeg kan, og give noget, der giver mening til fansene og til sponsorerne også. På de her sociale medier, der kan du skrive på Instagram, som er ved at blive rigtig, rigtig stort medie for mig i hvert fald, der kan du skrive sådan i din bio en lille caption. Og der sad jeg en dag og tænkte lidt, og så kom jeg op med det her Busy Chasing Dreams. Og det har jeg taget ved, og der er mange af badminton-fans, der synes, at det var rigtig, rigtig fedt. Så det er tit, at hvis der bliver smidt et billede op af mig, så er det, de skriver ved siden af billedet. Og det kan godt blive igen sådan lidt klichéagtigt, det der med, at chasing dreams and believe you can do it. If you can see it, you can do it. Det er fint at skrive alt det der, men der er mange, der sidder bag skærmen og ikke rykker en lillefinger overhovedet. Men hvis at du vil skrive sådan noget, så føler jeg også, at det kræver, at du lever op til det. Og det prøver jeg at gøre ved at benhårdt arbejde, så det er på med arbejdshandskerne. Og så kan du skrive Busy Chasing Dreams, hvis du faktisk har noget ved det.